Ja. Nå, okay. Jamen, velkommen til dette lille intimistiske studie her i Abu Dhabi. Jeg står her sammen med Christian Nørgaard. Og vi skal tale lidt om, jeg har taget nogle billeder fra fodboldbilleder.dk's arkiv. Ja. Og prøver egentlig bare, at vi skal tale ud fra dem, og så se, hvor det guider os hen. Om der er en lille historie. Ja. Ja, det er du på klar med. Ja, det er. Fedt. Jamen, lad os starte med det første, Nør. Det er et ældre billede, 2010, i en U16-landskamp. Ja. Kan du huske kamp? Gladsaxe. Gladsaxe, ja. Det kan jeg godt. Og ja. En hat, hva'? Ja, den er, det er, den er altså, trimmet lidt siden. Ja, der er fyldt den der. Det er, var det, altså er det bryl, eller hvad kører man for at få den fylde i? Hvad kører man i det der? Er det ikke bare smækket med Dax, tror jeg. Det er Dax, tror jeg. Den røde. Så har jeg bare noget tykt hår også, men det der, ja. Det er jo helt vildt. Altså, jeg kan ikke huske, jeg har haft så langt om. Nej, jeg er glad for, at jeg har masser af billeder af dig fra dengang også. Ja. Hvor at, der var rigelig hår på toppen. Ja, men jeg kan godt huske. Det var stadig et flot, flot hår. Ja, tak. Lidt mere trimmer til, ikke? Jo. Ja. Og men det, jeg kan godt huske i kampen, at det skal, huske Holsten score til noget. Jeg kan ikke huske, hvad han. Er det ikke Arnold eller sådan noget? Der? Jo, der, ja. Maximilian. De har sikkert haft nogle rigtig gode spillere med dengang, som også har været rigtig gode nu. Ja. Men I havde jo også et fantastisk hold. Ja, helt sikkert. Helt sikkert. Det var en rigtig god årgang. Det er det stadig. Ja. Jamen, videre til næste. Den der. Skuffet dreng, ikke? Kan du huske det? Det kan jeg godt. Ja. Igen en stor hat også. Ja. Med lidt mindre dags i den her gang. Ja. Tørre, men jeg tror faktisk lige, jeg har brændt en chance her på det billede. Ja, enten det, eller også så er det efter nederlaget. Nej, jeg tror, det her det er inde i kampen faktisk. Jeg har nok drippet rundt om en 3-4 tysker eller sådan, og sparket bolden snært forbi målet. Ja. Og kigger lidt ud på hjørnefladet eller et eller andet sted hen, for at se, hvad fanden var der egentlig lige der skete der. Ja. Men ja, det kunne selvfølgelig også være en, jeg tror ikke, men ja, det var en lidt ærgerlig semifinale, hvor vi faktisk spillede. Ja, det var jo mod nede i Serbien, 17 EM mod Tyskland i semifinalen. Det var 2-0 på et mål, der blev scoret med hånden, og et mål, der blev rettet af vores egen spiller, tror jeg. Ja. Og det var lidt uheldigt, men fed oplevelse faktisk. Et af mine aller sådan, største. Ja, min største oplevelse sådan igennem min, især min udlandske karriere, det var den slutrunde til EM. Ja. Fordi vi gjorde rent bord i gruppen mod England, Frankrig og Serbien, så det var, det var helt vildt. Ja. Fantastisk oplevelse. Og I røg også videre til U17 VM? Ja. Var det i Mexico? Ja. Altså også en fed oplevelse, men ikke på samme måde, fordi vi ikke rigtig præsterede, som vi gjorde i Serbien. Nej. Det er faktisk to sammenhængende billeder. Ja. Ungdomsspiller i Lyngby. Ja. Og Pascal Gregor i baggrunden. Ja, det kan jeg se. Ja. Ung, der. Og så en Superliga-kamp. Ja. Eller var det første division? For Lyngby. Superliga-kamp. Superliga-kamp. Ja, mod Køge. Mod HB Køge, ja. Så det var både din debut. Det var, eller hvad? Det var min debut og eneste kamp. Ja, og eneste kamp, kom ind og fik en 2-23 minutter. Ja. Og røg til Hamburg efter den kamp, så jeg må have gjort det vildt godt i de 22 minutter, siden jeg solgte mig selv. På trods af en 2-2, så imponerer du scouts, der sad åbenbart, og holdt øje. Åbenbart. Ja. Ja. Hvad var Lyngby for en størrelse i forhold til dig? Hvad betød det for din udvikling til, altså netop frem mod det der skifte til Hamburg? Ja, det var en kæmpe, altså det var en rigtig stor størrelse i forhold til mig. Altså det gav mig ekstremt meget at spille Lyngby. Jeg tænker tilbage på min Lyngby-tid som også en af de bedste, altså hvor jeg virkelig havde det godt. Og fik udviklet mig i det rette tempo, og også kom ind over første hold under Niels. Og fik så kun den her ene kamp, men var med i det halve år der. Det var altså et fint forberedelse til Hamburg. Selvom jeg måske ikke var helt klar til Hamburg, så var det alligevel sådan godt lige at komme op og snuse lidt til første hold. Ja. Det bringer os jo så videre til det næste, netop tiden i Hamburg. Ja. Som jo var en skadesplade periode. Hvad var det ellers? Hvad var din sådan oplevelse dernede, og hvad var det, der gjorde, at det måske ikke lykkedes og nå igennem systemet dernede? Jamen altså, skader var jo selvfølgelig en del af det, men det er ikke det, jeg vil give skylden for. Altså, jeg vil mere sådan sige, at jeg var ikke rigtig var klar til at kæmpe med de store drenge dernede. Okay. Jeg lagde mig måske lidt for nemt ned og ja. Gik lidt for nervøst ind til opgaven.
det kan man ikke tillade sig. Det er også noget, det er over mig over, at jeg ikke gav det, hvad skal man sige, et større skud, men det var jo det, jeg vidste, og det, jeg havde at arbejde med dengang. Så det er jo altid nemt at være bagklog og sige, at man skulle have gjort det anderledes, fordi at alle de her ting, som jeg har med mig nu, det er jo kun noget, jeg har fået af erfaring netop for eksempel for en tid i Hamburg, eller for den her tid i Brøndby, som også har været svært. Så du får kun den videnskab ved at spille og ved at lære, og så er det jo bare med at prøve at se, at man kan lære det fra sig til yngre spillere, som også måske kommer op der i 17-18 års alder. Ja. Så de har det rigtige mindset, ja, i forhold til at gerne vil bryde igennem. Ja. Ham her? Ja. Yusuf? Er der noget special connection mellem jer? Ja, det er der. Vi er rigtig, rigtig gode venner for Olympietiden, ja, hvor vi spillede sammen i... Ja, nærmest, tror jeg, fuld tid, 3-4 år eller sådan noget, ja, ikke? Og hang ud sammen nærmest hver dag. Vi gik halvandet år sammen også på handelsskolen, okay, i Lundby. Det er en af mine bedste venner også i dag. Ja. Vi ser så ikke så meget til hinanden i øjeblikket, på grund af han selvfølgelig er i Tyskland og ja, i Danmark. Så vi prøver at ses, når muligheden byder sig. Jeg plejer at være nede og besøge ham omkring vinteren. Men jeg er en rigtig god fyr og en person, som jeg synes... er et rigtig godt forbillede for andre. Ja. En person, som altid er den samme og altid har et smil på læben og ja, har begge ben plantet solidt på jorden. Og det synes jeg er imponerende, fordi ja, det også hans karriere har været en ekstremt stor udvikling. Ikke? Ja, han virkelig spiller Champions League nu, ja, men han er altid den samme fyr, og det sætter jeg stor pris på. Ja. Ja, altså nu sagde du, at I ikke ser så meget mere, som I gjorde, da I begge to spillede i Lyngby, men I har været sammen her for nylig. Jo. Ja. Og har du været ved at fange noget? Jeg har en lille den her, ja, som jeg lige... det er noget vinterbadning. Ja, vi var i faktisk rigtig tilfældigt, hvor vi mødte vi hinanden i Ystad. Nå. Vi var der begge med vores kærester, og ja... Vi står og skal til at tjekke ind i receptionen der, og lige pludselig så hopper der sådan næsten 2 meter høj afrikaner op på mig, ja, og jeg bliver lidt chokeret over det, men jeg har set det i Ystad. Han havde faktisk godt sagt, at han skulle til Ystad sådan en over julen der, men... Det havde jeg faktisk slet ikke tænkt over. Men vi hyggede os der og ude at spise sammen om aftenen, men det var super. Det var koldt? Det var rigtig koldt også. Hvad fik jeg ved? Kan det passe til sådan noget 4-5 år? Ja. Ja. Det var koldt. Men dejligt. Ja, ja. Det holdt os ikke fra at gøre altså, det næste morgen faktisk. Der var vi der igen. Okay. Ja. Jeg synes, du piver lidt. Gør det? Ja. Ja, altså, du laver noget... Jeg håber ikke, der er lyd på til ja, seerne. Så. Det finder vi ud af. Ja. Ja, men det kan godt være, at jeg pæver lidt, men din Brøndby-tid. Du røg til Brøndby i 2013. Ja. Så har været der i lige over 4 år. Ja, 4,5. 4,5 år. Mm. Hvad har det, de 4,5 år, hvordan har det udviklet dig som spiller? Ja, det har også været en svær tid. Altså, det har også været lidt sådan en ambors, hvor det har været meget op og ned. Ikke? Og nu ser det ud til, at jeg har fundet et mere stabilt og... kontinuerligt niveau, som jeg jo ja, gerne vil selvfølgelig lægge på og blive endnu bedre i Brøndby. Der er stadig rigtig meget at kunne gøre, men ja, det har været en turbulent tid med nogle forskellige træner og ind og ud af holdet, men det har også kun gjort mig stærkere. Og, ja, nu står jeg jo i dag, synes jeg, med rigtig meget ballast og føler mig klar til, hvad der nu skulle komme udfordringer. I forhold til, nu snakker vi jo lige om, inden vi gik på her, at du løb efter træningen ude med ligalandsholdet i dag. Selv træner du selv med nogle løb bagefter. Hvor stor betydning har det her med Alexander Zornikers spillestil, og der kræver meget løb. Mm. Hvor meget har det betydet for sådan en som dig? Altså har det gjort dig bedre som spiller, at der ligesom er kommet en stil, hvor man løber meget? Ja, det synes jeg helt sikkert, det har. Ja. Vi træner hårdere, vi løber mere i opstarten, og det synes jeg giver et overskud i kampen, og det har det også vist indtil videre, især også for mig personligt. Jeg har spillet, jeg tror jeg mistet 20 minutter mod Nordsjælland hjemme, hvor jeg har haft lidt med lægen, men ellers har jeg spillet fuldtid i alle kampe i efteråret. Det er jo ikke noget, jeg har gjort rigtig tidligere i min seniorkarriere, så det har fået noget fysisk overskud, og det har Zorniger helt sikkert, eller den spillestil, som vi nu spiller med, også noget at gøre. Ja. Det er jo så her fra Abu Dhabi. Ja. Sammen med Sammy Skytte. Samme Sammy. Den her tur. Hvad skal du bruge den til? Jamen, det skal jeg bruge på at vise mig frem. For
en træner siger 1 million og 8 selvfølgelig. Bare sådan kom lidt tættere på det hele. Mødes med nogle af de andre spillere og få trænet lidt med nogle af dem, som gør det rigtig godt i Superligaen og i Skandinavien. Så det er jo egentlig bare at give den gas og nyde det. Altså det er jo fantastisk at være hernede og med fede forhold og, ja. Og spille. Som er captain med anførbindet. Det har du faktisk haft nærmest på alle ungdomshold eller hvad? Ja, sådan lidt. Lidt on and off? Ja, ja. Jeg har i hvert fald mange billeder, hvor du har anførbindet på. Ja, ja. Jamen, så er der nok noget om det. Men det her, det er jo tre af dine tidligere holdkammerater og måske kommende holdkammerater på landsholdet, som har taget skridtet og haft pæn succes i udlandet. Det må man sige. Hvad med dig? Skal du ud i den store verden igen? Og ja. Har du et sted, hvor du tænker, at du vil en liga, hvor du kvæg din løb eller andet, vil passe godt ind? Ja og nej. Altså ja, jeg vil rigtig gerne til udlandet igen. Ja. Og nu må vi se, hvornår timingen er til det. Ja. Jeg vil ikke sige, at det skal være et år. Det, når timingen er der, eller det rigtige, den rigtige klub kommer, og det er godt til ud, så vil vi se på det. Men det er ikke noget, jeg sådan, tænker helt vildt meget over. Ja. Det perfekte forår for Christian Nørgaard, hvordan ser det ud? Det ser ud med, at vi har en titel, når vi er færdige i hvert fald. Ja. Hvis vi skal to gerne, hvis det skal være helt perfekt. Ja, pokaler og Superliga. Ja, ja. Det vil være selvfølgelig det ultimative. Ja. Hvad med VM? Ja, det vil jo også være en fin guld for enden af sæsonen. Men du har ikke brug for sommerferie? Nej, det har jeg aldrig gjort, tror jeg, før sidste kamp, fordi man ved jo fandme ikke, hvornår man skal starte op og hvor lang ferie der er og så videre, men altså, det perfekte forår er jo, at vi gør det godt med Brøndby, vi fortsætter det, vi har været inde i, og jeg også fortsætter mit sådan stabile periode, hvor det har været på et haft et højt bundniveau, og det handler om for mig at køre videre på foråret, om der så er en landsholdsudtalelse eller ej til sidst. Det er jo selvfølgelig spændende, og uanset hvad, bliver det mega fedt at følge med i Rusland, om vi gør det, hvordan vi kommer til at gøre det. Så jeg håber, at jeg får det helt vildt meget på en titel med Brøndby. Det vil være altså stort, efter at have været der så i 5 år, at man kunne være med til at vinde skuddet. Ja. Mm. Jamen, jeg ser frem til at følge dig i løbet af foråret, og skal nok tage masser af billeder. Jo, tak. Starte hernede, og så kører vi videre, når vi kommer hjem i kulden igen. Jo, tak. Det er godt. Ja. Tak for nu. Selv tak.